og velkommen til episode 3 af World of Tanks. Og så spiller vi med en russisk tank. Det er meget dumt. Meget dårligt. Og jeg sidder med to af mine venner, Simon og Ruben. Sig noget. Nej. Yay! Så snakker de egentlig for første gang i 3 år. Så kan vi godt holde fest. Ja, og nu venter vi. Og nu kommer vi ind, og nu venter vi igen. Og ja, mine to venner her, de sidder og spiller Minecraft lige nu. Og vi sidder ved siden af hinanden. Hvad med så til? Kom mig. Jeg gider ikke. Det er meget svært. Ja, så gør vi. Kør den her vej. Kør den her vej. Skyd den, ven. Ups. Sådan du dør sådan. Sådan du dør. Du dør. Ups. Sorry. Zigzag. Ja, så er jeg ramt. Så dør jeg. Okay, ham der han skubber den bare. Sorry, mate. I'm not shoot you. Nå, jeg går ikke til dig her. Undskyld. Altså med død der. Wow. Så er det sådan en, der har flere skud i sig. Ja, så er det. Røde de fjender. Der er unødvendigt gode. Der er fjender. Der er venner og fjender. Og det der forskel på dem, det er, at venner de kigger på dig. Det der forskel, det er, at venner kigger på dig, og fjender de skyder dig. Og det var virkelig dårligt gennem det der. Det hedder det ene. Nå, så går vi tilbage. Ja. Det var så dårligt. Ja. Det skal vi få godt. Så kommer så musik. Det var vigtigt. Det var så musik meget god. Jeg spiller med den her. Den er bare grim. Jeg kunne optage 7 minutter. Og vi har kun 10 minutter. Så skal jeg hjem med jer. Det var sjovt. Og for man, der er medium. Den der, det er en britisk tank. Den er god. Den der, det er en amerikansk tank. Den er dårlig. Den er dårlig. Ja, fordi prøv så hvor lidt liv den har. Den der tyske light-tank, jeg fortalte jer om før, den har mere liv. Næsten dobbelt så meget. Ja, okay. Jeg kan se, hvad er det? Og så kommer der bare en masse creeper sådan. Creeper tag! Eller så når jeg kommer ind på den, så springer de helt. Kan bruge mig, og så døde jeg. Kan du vise et tidspunkt Minecraft? Ja, det skal jeg nok også. Jeg er ikke kun lands. Og jeg var på den der mærkelige server der, hvor man skal overleve det der. Når zombie og creeper attacks. Jeg smadrer huset. Og i min første episode, ikke også, kører forbi 3 sådan her, ikke også. Men det er bare meget tykkere end det der. Så kører jeg forbi det sådan her, så her. Kører lige forbi det sådan her. Whoop. Og så bruger jeg masser af tid på at bakke og køre ned. Og så kører jeg fremad igen. Mere ned. Og her holder vi så. God start. Ja, du. Gå. Det er lidt, du skal yes. Eller hende skal yes. Jens. Jens' bøfhus. Jeg har aldrig spist det. Boom. Boom, shakalaka, boom. What's up, guys? How do you do today?
Prøv hvordan det lyder, når jeg skyder. Det lyder dårligt. Nogen fra vores hold smadrer hinanden. Det er mega løn. Nakker hinanden. Det må man ikke. Vel, James. Nej, det må man ikke. Og så skyder jeg. Nå, så skyder jeg. Eller hvad han nu synger. Eller hvad I siger for det der Skyrim. Jeg vil mærke det der træ. Jeg ramte ikke træet. Fuck. Ramte træet. Enemy spotted. Nej, nu siger jeg det igen. Jeg kan ikke lide at snakke engelsk. Hvorfor snakker jeg så engelsk? Nu! Det var dumt. Hold øje med de der steder. Nej, for der vinder. Det der er problemet. Der vinder. Klor på en smærke. Skal vi skyde? Nej. Nej, det er en ven. Nå, der kom min mor. Ja, YouTube. Hej mor. Sådan en film. Hvad så? Så kør den nør bare ned i vandet igen. I det jeg havde om sigtekorn. Hej mor. Spørg for meget. Jo. Altså, kan mor jeg godt spørge for meget? Jo. Jo, det kan så. Det gør YouTube. Nu siger mig 400 venner. Bare en lille tanke. Tanke. Nej. Sidder og smadrer sig. Hvorfor sidder du smadrer din computer? Det var noget. Det er det jeg siger, det er en lortetænk, og ham der var også bare god. Dårlig. Lort. Nå, det må også være slut for denne episode. Ja. Det er slut for nummer 3. Og vi har tabt dem kamp. Nu begynder jeg sådan at grave. Nå. Ses YouTube. Bye bye.